primer blog. O sea, él, sí, la dirección. O sea, va, så er vi på vej mod Horsens i god tempo. Der er 10 km. Den er glad for 4/5 gang i dag. Så jeg håber sgu, at der er nogen, der hører mine nødsignaler og kommer og henter mig. Puh.